Hej, jeg hedder Martin Christian Krul. Jeg er partner ved DLA Piper Danmark advokatfirma, og jeg skal undervise jer i faget udvidet kapitalselskabsret. Min forudsætning for at undervise i faget, det er, udover at jeg er partner ved advokatfirmaet, at jeg igennem en årrække også har undervist i selskabsret, dels på universitetet, men også for diverse advokater, revisorer, navnlig danske advokater, Revisorgruppen Danmark, FSR osv. Jeg har også skrevet en PhD-afhandling tidligere inden for selskabsret og ejeraftaler, og så har jeg skrevet en række artikler og bøger også inden for selskabsretten. Så det er mine forudsætninger for at undervise i faget. Den agenda, vi har i dag, har jeg disponeret på den måde, at vi har 9 overordnede emner, og det starter med lovgrundlaget, så går vi videre til stiftelse, kapitalforhold som nummer 3, registre herunder ejerbog, ejerregister og reelle ejere, generalforsamling og ejeraftaler som punkt 5, kapital, ejerlån og selvfinansiering, altså det, man over en overskrift kalder økonomisk bistand af selskabsmidler under 6, opløsning under nummer 7, herunder både likvidation og betalingserklæring, omstrukturering, omfattende både fusioner, spaltninger og omdannelser under 8, og så til sidst under 9, der har vi særlige emner, hvor jeg dykker lidt nærmere ned i partnerselskabernes forhold, herunder overskudsfordeling osv. Det var agendaen. Jeg håber, I har lyst til at være med på turen.